Køb aldrig nogensinde en Land Rover Defender, før du har set den her film til ende. Du ved slet ikke, hvad der kommer til at ramme dig. Du har ingen anelse om, hvad det her er for en bil. Tror du seriøst selv, at den kører godt? Tror du, du kan bruge den til hverdag? Se det og forstå det. I 1939, ved starten på 2. verdenskrig, der blev der ikke produceret Land Rover på Rover-fabrikken i Solihull, men Bristol Motor til krigsfly. Og da krigen sluttede i 1945, var der helt naturlige årsager ikke brug for fly mere, så nu skulle Rover finde på noget andet at producere. Og så var der en fyr, der hed Maris Wilkes. Og han var ingeniør for Rover og landmand samtidig. Og han kørte rundt i en Jeep Willys fra 2. verdenskrig, en amerikansk Jeep, og tænkte, kan jeg vide, om Rover ikke skal lave det samme? Bare med et endnu mere simpelt firehjulstræk, og så i aluminium, fordi stål er ikke til at opdrive efter 2. verdenskrig. Så det var hans idé. Så den 28. juni 1948 trillede den første Land Rover af samlebåndet på Rover-fabrikken. Den britiske hær bestilte 2.000 eksemplarer, og kunne Rover sælge 6.000 Land Rover yderligere, ja, så ville forretningen kunne køre rundt. Og det var netop det, der skete. Og siden de første biler kørte af samlebåndet i 1948, er over 3 millioner Land Rover i alle afskygninger solgt til verdens hjørner. For at forstå denne bil 100%, så bliver vi nødt til at se lidt på den menneskelige adfærd. Altså den måde, vi taler til vores elskede på. Hvis din kone for eksempel er blevet lidt tyk over julen, og ikke rigtig kan passe sine svømmevinger mere, så siger du ikke til hende, øj, hvor er du blevet tyk, kvinde. Du siger bare, at det må være varmen. Eller har du spist noget, du ikke kunne tåle? Fordi du ikke gør en ked af det. Og det samme, når dit barn kommer med en tegning, som ligner en stor brækklat, så siger du, det er det flotteste, jeg nogensinde har set. Fordi du ikke vil gøre barnet ked af det. Og sådan er det også med Defenderen. Jeg har aldrig nogensinde kørt en bil, der kører så dårligt som en Defender. Det er utroligt, faktisk. Men alligevel, så er det den bil, jeg allerhelst vil have i verden. Lad os bare lige sige, at Defenderen ikke er en særlig pålidelig bil. Og det er sagt på en meget pæn måde. Altså, de springer i luften. De rådner. De lægger olie. De selvantænder. Dørene falder af. De vælter. Altså, det er på et andet niveau end det, vi er vant til. Men 70% af alle Defendere kører stadig den dag i dag. Og det er simpelthen, fordi folk elsker dem så meget og er parat til at smide uhyrelige summer efter dem. Altså, produktionsteknikken på en Defender i 2015, det er som at træde ind i den gamle by i Aarhus. Altså, arbejderne, de nitter og punktsvejser. Altså, karosseriet sammen manuelt. Der er ikke ændret på strategien siden 1948. Det er den samme måde, de gør det på. Du kan ikke sætte robotter ind på samlebåndet, fordi der skal være plads til folks øl og deres jakker. Altså, igen, det er en anden verden. Vidste I godt, at en Defender er igennem 400 hænder, før den starter på samlebåndet, til den står færdig? 400? Er det lean? Er det effektivitet? Ej, det er det ikke. Altså, en Mercedes C220 i 2021 er igennem 25 hænder, og resten er robotter. Det er bare en meget 1948. Men hvordan kan det være effektiviseret? Så, for at koge det her ned til en essens, så føles hele bilen som et bondehus fra 1747, hvor der er blevet indsat aircondition, radio og elruder. Og det er det. Det er samme tag, det er samme mure, det er samme varme, der er intet andet. Den her bil måtte ikke sælges efter 97 i USA, fordi den ikke levede op til sikkerhedsreglerne. Defenderen er aldrig nogensinde Euro NCAP testet. Defenderen har ingen airbags. Det var kun de sidste år af produktionen, at der kom stabilitetskontrol og traction control. Dude! Faktisk meget sjovt det her, fordi at, jeg er meget beriget af at have en ven, som er greve. Det er meget fedt, altså, at man i 2021 stadigvæk holder fast i ordet greve, men det er han. Og han spørger, hvad den koster. For det her, det er grevemobilen. Hvis man er adelig i Danmark, så skal man have en Defender. Mm.
Føj for helvede. Fordi det her er Gran Turismo Cars, fordi vi ikke bare køber ting, som alle andre køber, så er det her en speciel Defender. Det er nemlig en Adventure 110, og der kunne laves 600 af dem. Og 110, det er størrelsen på bilen. Man kan også få den i en 90-tommer. Det her, det er en 110, altså det er den lange. Så den kører bedre, fordi akselafstanden er længere, og derfor er det et bedre ride. Og fordi det er en Adventure Special Edition model, så får du kun mulighed for at vælge mellem tre farver, nemlig orange, grå eller hvid. Så får du et lille fint 110-logo på siden. Du får særlige fælge, mud terrain dæk og protection til siderne og foran. Jeg ved ikke, hvorfor jeg taler engelsk. Det er bare for at gøre det lidt mere interessant. Du får også LED-lygter, en snorkel og lædersæder. Ja, altså de har prøvet at gøre det en lille smule mere eksklusivt herinde, så man har en meget, meget fin syning her og der. Og det er det. Og så er der et eller andet form for Alcantara i loftet, som, ja, det er Alcantara det her. Og det er det. Altså, det er klart, at den koster 800.000 kroner den her, at man gerne lige vil have en syning et sted. Det får man så også. Og så er der motoren, og der skal vi lige nævne lidt, fordi at, så kan man sige, at, at bilen er mærkelig at se på, den kører under lidt dårlig kvalitet og sådan, men så må den jo have en virkelig sindssyg motor. Altså noget til ligesom at opveje alt det, den ikke har. Hold da op. Ja, det har den virkelig ikke. Ja, motoren er taget direkte ud fra en Ford Transit. Det er vigtigt, at I lige forstår, hvad jeg siger. Ford Transit kassevogn. Det er det, motoren er. Altså, det er en 2,2 liters turbodiesel med 122 hestekræfter. Den lyder lige så ringe, som den ser ud. Selvom det ikke giver nogen mening overhovedet, så kan vi godt lave en 0-80. Det er bare lige fordi der kan godt være, at der er nogle 12-årige, der synes, det er meget sjovt. Sådan her er 0-80 i en Defender Adventure 110. 122 hestes, Ford Transit motor. Og 80. Det, der lige er vigtigt at nævne, det er sædepositionen i en Defender, for du kan ikke justere noget. Det her ret, det er der bare. Så enten der passer du, eller også så passer du ikke. Det er for det første, at det er kæmpestort, og så har du en stødpude, fordi der ikke er nogen airbags. Så det skal nok hjælpe. Og så er der heller ikke plads til din albue. Det er derfor, hvis du ser en Defender med en mand, der har armen ud af vinduet, så er det fordi, der ikke er plads til ham, for du har ikke nogen steder at putte din albue. Der er ikke noget plads i den her bil her. Og så er der koblingen. Koblingen er lige så tung som en hoveddør. Jeg fatter det ikke. Altså, alle Defender føles på samme måde. Det føles som noget fra 1948. Man tænder Defenderen i venstre side. Hornet sidder ikke her, for der er stødpuden. Det sidder her. Altså, for der hvor du blinker. Når du skal åbne motorhjelmen, så skal du gøre det i højre side. Fordi de fleste biler er ved højre styret, fordi det er fra England går ud fra. Det er det ikke sådan, der. Og så til det vildeste. Når du køber sådan en Adventure Defender her, til over 1 million kroner, så får du den her med her. Gratis fra Land Rover. Et eksklusivt plastikcase fra Alpine. Hvor du ligesom i 1992 kan tage din Alpine radio ud, lægge den i casen og gå ind og købe ind i magasin. Hvordan er det så en Defender, den føles? Jeg vil sige, at nu har jeg været så privilegeret, kan man sige, at køre en Defender, eller det er ikke en Defender, det er en type 1 fra 50'erne. Og jeg vil sige, at de føles fuldstændig på samme måde. Rattet er kæmpestort,
og meget nervøst. For det første er det tungt, og så er det også nervøst. Altså, bilen er ud over det hele. Du laver ikke andet end at putte diesel på og kontrastyre, når du har en, når du har en Defender. Bilen centrerer ikke sig selv. Du skal hele tiden give den små bevægelser, for den holder sig på vejen. Det gør så ikke noget, at du kører ud i rabatten, for den kører bare over det hele, men altså alligevel ikke. Altså, jeg tror godt, man kunne være bedre til at skifte gear, end jeg var. Men hver eneste gang, hvis du ikke sådan virkelig sådan nøser din pedal, så får du bare de der klonks. Der er intet normalt her overhovedet. Altså, dynamisk er den frygtelig. Komfortmæssigt er den frygtelig. Den egner sig bare seriøst ikke til noget. Så hvorfor er det, man gerne vil eje den her bil her? Det kan måske godt være lidt svært at lige sådan hive ud af det, jeg siger. Men der er et par forskellige grunde. Nummer et er, at det her, det er verdens bedste formålsbyggede gearkasse. Lavgearet i en Defender er så godt, at du kan køre op ad en 70% hældning. 70%. Den her gearkasse, den kan holde til, at den her bil her, for eksempel, trækker en trailer med 15 ton jord. 15 ton! Hele dit differentialesystem, hvordan du kan spære og du kan låse dine aksler, det er det bedste og mest robuste i klassen. Hjulvandringen på en Defender er så massiv, at du kan penetrere selv den største runesten. Du kan ikke sidde fast i en Defender, og det er derfor, den kører som et sommerhus. Den er bygget til at krydse et Afrika uden veje. Et oversvømmet Rusland. Et snefyldt Sibirien. Den er bygget til at få spulet sin kabine med en brandslange. Og du forstår ikke en Defender, før du sidder inde i en, hvor der er vand op til halsen, og dine solbriller og telefon flyder rundt, og du stadigvæk kører. Og du stadig er i gang med at krydse Kattegat. Det er det, den kan. Og det er det, den skal kunne. Og intet som helst andet. Og ja, der er nok nogle af de vakse, der vil sige, at der er kommet en ny Defender. Det har jeg ikke set. Jeg har ikke set nogen Defender overhovedet. Jeg har set noget, som hedder Defender, men som ikke er det. Det her er en Defender. Det her er det bedste, der nogensinde er kommet ud af England. Det kan godt være, at den lyder virkelig mærkeligt, men altså, jeg vil så gerne have sådan en her. Det her, det er, som bilen skal være. Formålsbygget. Du kan kende forskel på modellerne. Du mærker dig selv, du mærker det hele. Altså, der er også en grund til, at den her koster 800.000 kroner. Ring til Ulrik. Den er på fuld dansk afgift. 799.998 øre, tror jeg også, det er. Det står på linket nedenunder, hvad den koster. Jeg synes, du skal købe den. Da det her er en 110'er, altså den lange version, så er der faktisk plads til 7 mennesker. Og det er der her. Jeg åbner den her havelåge her. Nej, hvor er den tung. Og det var jo sådan på de gamle Defender, der var der sådan nogle mandskabssæder her, hvor man kunne sidde over for hinanden, men det er ulovligt nu. Så nu er der dem her i stedet for. Jeg ved ikke, hvordan man opererer. Er det ikke sådan, sådan der? Så kan man sidde der og hygge sig. Ikke? Altså anden række er ikke sådan, du kan ikke rigtig sidde her. Hvis du har to børn, så kan de godt sidde på hver side, men det er ikke til tre fuldvoksne mænd. Det er det ikke, nej. Og klassisk, som Defenderen jo er, så er det lille obligatoriske vindue her til fuglekiggeri. Så det er bare det. Altså det man er altid meget overrasket over de utrolig flotte detaljer her på en bil til næsten tæt på 1 million kroner. Ikke? Det er, man må virkelig sige, det er imponerende. Jeg vil sige, at Defender-kulturen i Danmark, det er en af de stærkeste bilkulturer, der findes. Møder du en Defender, så hilser du. Det er lige meget, om den er gammel eller ny, fordi de ligner hinanden alle sammen. Altså, Porsche-kulturen er helt hjernedød dårlig. Altså,
Hvis din Porsche koster over 400.000, så hilser du ikke på den, der koster under 400.000. Der er det plat, men det er fordi 80% af dem, der kører Porsche, er en super irriterende og dårlige mennesker. Men alle, der kører Defender, er de cool nok. Der er kun 2% af danskerne, der ved, hvordan den her gearkasse fungerer. Og jeg er ikke en af dem, men jeg har lige prøvet lidt. Fordi at, det her, det er jo så den der almindelige gearkasse, som man også finder på en Transit. Ligner faktisk den der. Men så er der de lille her. Og her der står der high, det vi kører i nu. Det er for det høje gear, som man kan køre normalt. Så er der neutral, og så er der low gear. Lad os bare lige sige, at det er ikke det nemmeste i verden at putte den i low range. Men altså, vi kan lige prøve, så kan I få en fornemmelse af, hvordan det egentlig er. Så koblingen op ind, og så ud der. Så burde den være der. Yes. Og så er det så her, at I lige skal se, hvor langsomt det egentlig går. Jeg kan lave en fuld acceleration i første gear. Altså det er sådan, men man skal lige forstå, hvad der foregår her. Nu er alt som det er. Første gear. Det er første gear, det her. Ja. Den kører 4 km i timen i første gear. Prøv lige igen. Fuld acceleration. Anden gear. Ja. Godt til, hvad jeg mener, ikke? En Defender er det bedste ingeniørkunst, verden nogensinde har set. Altså, det er på stadie med McLaren og Bugatti og Ferrari, det her. Det bliver ikke bedre. Nej, for det kommer aldrig nogensinde igen. Ikke køb nye Defender. Ikke køb.